Jeg kan se, at du er en LOL-fan. Bare ved at kigge bag dig i vindueskarmen. Min Timo-hat. Mm. Hvorfor har du den, hvis du hader ham? Det giver da ikke nogen mening. Jeg ved det ikke. Du ser mega sørt ud, men på sådan en lidt dårlig attempt på at være anime cosplayer. I got 8th place in the contest. Yeah. More like 8,000. Så dårligt er det sgu da ikke. Det er bare en hat. Hvad mener du, så dårligt er det? Det er sådan her fuldkommen normalt tøj på. Det her det er mit Timo cosplay. Og du går bare hen til sådan folk, gæt hvem jeg er, og forventer de sådan gætter det med det samme. Gæt hvem jeg er, okay? Sådan folk der ikke spiller det. Jeg kommer sådan hen med farvet lyserødt hår. Gæt hvem jeg er! Og så er de sådan, I don't fucking know, man. En psykopat. Sådan, Sakura fra Naruto, er du seriøs? Hende med det pink hår. Nej, jeg er Sakura. Nej, jeg er Sakura fra Naruto. Sakura Haruno. Vi kommer op i sådan fuldkommen normalt tøj. Hey, kan du gætte hvem jeg er? Jeg er Naruto, fordi at han har øjne, ligesom mig. Hey, gæt hvem jeg er. Jeg er den der drage fra Hobbiten. Smaug. Ja, jeg er Smaug. Ja. Kan du ikke se det der med, at jeg trækker vejret, og det gør dragen også? Ja. Hey, kan du ikke se, at jeg er... Kan du gætte, hvem jeg cosplayer? Jeg cosplayer Bystander 07 i Attack on Titan. Min waifu. Han havde den fucking sygeste scene, hvor han løb. Han løb, fordi at hovedpersonen var i gang med at charge eller noget, yeah. Jeg så ikke rigtig efter, jeg fokuserede på. Ja, han løb sammen med Bystander 02 og 01 og 05. Ja, jeg fokuserede ikke rigtig på de der, jeg fokuserede med på Bystander 02. Ja. Jeg elsker ikke, hvem jeg cosplayer. Din mor! Så high five for jer, det var, efter jeg har sagt det. Præcis. Stik mig klør 5. Stik mig ned. Jeg elsker, at du stadig har Tibo-hatten på. Selvfølgelig. Jeg er en League of Legends fan. Det er mit sygeste cosplay. Lige nu så cosplayer jeg den der mur. Den der mur i Death Note. Hvorfor har du sådan en Tibo-hat på? Jamen, altså, den der mur havde en farve. Det har den her. Ja, den minder om den her hat. Skal jeg lige stille mig i min cosplay stance? Er du klar? Okay. Der er ikke en stance, det var bare sådan, der rettede ryggen lidt op. Så fucking. Du ser så ked af det ud stedet, når den er hat på. Der er et eller andet ved det der med, at du ikke ser glad ud, og så du har hatten på, der bare får dig til at se ekstra ked af det ud. Oh, what the fuck? Der er dyr på den. Det er en edderkop.